samlet her i dag på denne sørgelige begivenhed. Glow hockey med mig og min ven. Med mig og min ven? Ja. Det lyder bare som små børn. I dag er vi samlet, fordi vi skal spille. Ja, okay, jeg ved dig. Vi er små børn. Hvor fanden sidder vi og spiller glow hockey? Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg vinder lige. Nej, se 1-1, jeg fører. Det var også smukt. Jamen, du kan se min skill, skat. Gotcha, sucker. Trick shot! Ja, det siger du ikke. Så lige den der derovre. Fuck. Kan du ikke lige holde den over på din side i stedet for? Hold den over. Jeg skal bare lade den komme ind i hullet. Jeg tænder ikke på det, desværre. Find dig. Jeg pointerer bare. Det du... Skyde til bolden. Skyde til bolden. Skal jeg nuller din nos og holde det? Hvis du ikke holder din kæft, så nuller jeg din nos. Hvor mange point er det, før man vinder? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af, når jeg har vundet. Kan man trykke på den? Det kan man! Nej, no way. Okay, vi skal lige hen til. Hvad er det der? Hvad er en hest, eller hvad det er? Find nye dates. Nemt. Det er da frækt på Google Plus Play. Du kan det shit. Nå der, hey! Ja, okay, det var i orden. Du må ikke trykke over på min halvdel. Ja, hallo. Se, man kan trykke på skærmen. Så rykker du på den tid. Ja, tryk på skærmen. Ja, det kan man da. Se selv. Man vinder. Ja, nu kan jeg se. Se selv. 2-3. Jeg fører. Ja, det er så med mine. Nu står det lige. Hvad? Jeg ramte ikke engang bolden. What? Hvorfor den vej? Hvorfor fik den ikke gå ud? Ja, det er fordi du trykker, du skal... Stop dig selv. Var det ikke 7, man vandt med? Det finder ud af, når jeg vinder. Tro på det. Det gør jeg skam også. Hey, ved du hvad? Det er bare ikke i orden. Det er det da. Jeg vandt. Nej, hvad laver du? Okay, der er jeg ser på damer derfor. Farvel.